Velkommen til den der video. I dag skal vi taste-test nogle babykiks med jordbær og banan, som er nok sne. Og de hedder strawberry og en banan. Og vi ser ikke, hvor vi har købt dem fra, fordi så tror jeg sikkert bare, det er reklame. Og det er det ikke. Og bare lige, jeg ikke laver en hende, jeg sidder under på et stol. Og de ser sådan her ud. Hold da op. De er meget bananjordbær. Ja. Det er forresten med banan og jordbær. Det har jeg lige sagt. Det ligner hjerter. På den anden side er der ikke så meget krydderi. 3, 2, 1. Jeg synes, det smager fint, men det smager lidt af piller. Det smager lidt af majs. Og så det der røde udenpå, det er jordbær. Nu går vi lige og spørge drengene, om de vil smage. Ja. Vil I hvad? Ej. Altså. Drenge, vi skal lige smage på kiks med jordbær og banan. I skal smage på samme tid, fordi vi laver en video. Så prøv lige at komme her. Ej, du må ikke spise den video. Ja. Kan du lide den? Ja. Kan du lide den? Smager godt? Okay. Så. Okay, nu vil de også. Og nu skal vi smage snøffer. Og jeg tror godt, I kender dem. Vi skal smage dem sammen med næsten. Vi vil bare lige lave det til taste-test. Ja. Fordi vi har alligevel 1 minut tilbage. 2. Nej, den er på 2 minutter, ja. 3. Okay, nu åbner jeg, hvis jeg kan finde ud af det. Okay, hun åbner en døgn, men tak. Det kan hurtigt. Okay, og det ser bare sådan her ud. Ja. Og det er bare de helt almindelige. Det er den lille pakke. De er blevet lavet der. Så er de ude inde og sådan under. Og under der ligner lidt kød. Det ligner langt lidt karamel under. Jeg synes, det ligner kød. Ja, det gør jeg faktisk også. Tak fordi så meget. Hej. Og vi har lige de her. Og like og subscribe. Like og subscribe. Følg med på en anden video. Hej.